Jeg tager en dag ad gangen, og hvis det bliver for slemt, og jeg synes, jeg kan slet ikke holde ud at stå bag ved disken på grund af de skide fødder, jamen så må jeg lukke. Jeg har haft nogle helt fantastiske kunder, de fleste af dem. Der har været nogle enkelte imellem, hvor man hellere vil se hælen end tåen, men de har sikkert også tænkt det samme om mig, så det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Man kan jo ikke være ven med alle. Det kan ikke lade sig gøre. Man kan forsøge at jævne ud og glatte ud og sige nogle ting, der passer dem, men det har jeg ikke så let ved. Jeg vil gerne sige min mening. Og den er ikke altid populær. Jeg har heldigvis altid haft et godt humør. Og altid kunne se det positive i de fleste ting. Så det betyder nok meget, at man ikke møder kunderne med et sur ansigt. Det vil jeg våge at påstå, at jeg ikke gør. For de bliver ved at komme igen. Altså, jeg har masser af gamle kunder, der stadigvæk kommer, men der er desværre også mange af dem, der er faldet fra. De er faldet væk simpelthen. De falder for aldersgrænsen, og det gør vi jo alle sammen på et tidspunkt. Så det er lidt ærgerligt. De unge bygger jo ikke noget selv. De vil kun købe færdige ting. De vil jo ikke sætte sig ned og finde ud af, hvordan fungerer tingene. Og går de i stykker, så smider de det jo bare ud og køber noget nyt. De kigger ikke engang efter, om det måske kun er en sikring eller en løs ledning eller sådan noget. Nej, ud med det. Så køber vi bare noget nyt. Det er nemt for dem. Men jeg kan ikke forstå, at det er tilfredsstillende. Jeg kan ikke forstå, at de ikke har større nysgerrighed efter at finde ud af, hvordan i himlens navn virker det her, og hvorfor virker det. Det er de ligeglade med. Bare det virker. Så rører det den ganske langsomt. Jeg bliver kun ved, fordi jeg synes, det stadigvæk er lidt sjovt, og jeg synes, jeg stadigvæk kan hjælpe nogen med nogle ting. Og det er dejligt. Men det er altså nok begrænset tid alligevel, jo. Fordi det dør lige så stille. Da jeg startede i sin tid, der var der jo efterhånden, eller der kom det i løbet af få år, der var vi 4 her i byen. Butikker. Og der var jo butikker i mange andre byer, også med elektronik. Og i dag er der jo bogstaveligt talt ingen.